på næste episode. Vi ved godt, de udkommer samme dag. Så det er noget her til fra sidste gang, hvor det er, vi har lavet vores mand. Og ja. Nu skal vi så til at se noget blod i noget. Sidste gang hørte vi jo en stemme, der kom deroppe fra, som vi ikke rigtig ved, hvad er endnu. Ja, jeg ved godt, hvad det er, men jeg der ikke har brugt på Skyrim før, I ved nok ikke, hvad det er. Nå, det er sgu en skam. Så vidste vi ham. Hvad siger det? Nå. Kom den noget igen, se. Jeg var sådan en død hoved eller noget. Ej, er nu sikker på, hvad I gør? Er I nu sikker på, at I vil se en kat, der mister hovedet? Ej, er du nu sikker? Er du? Der var en drag. Jeg ser en mega sindssyg drage i baggrunden. Fuck. Se alle skyerne. Vi går helt amok. Se, det for en slags drage. Det har jeg set før. Altså, nu begynder min let's play, og nu begynder der at ske noget i den. Før det var ret kedeligt, når han stod og ventede på det her satan. Frem. Skal du ind først? Nej, det gør jeg så. Jeg har også ind. Du bare ind. Skal op på toppen af bjerget. Hvor sat den. Det er godt det der. Hvad er han så stigt? Hvor er han henne? Nej. Jeg går ud fra, at hun blev stigt. Så hoppe. Jump. Så går så. Det er nok en dræber den der. Ja, take care of the boy, man. Let's move, man. Move. Fuck. Hvor skal den altid være henne? Jeg sagde til du tæt på, at vi stod ned den der. Hvor kraftigt tæt på. Ja, det var det der. Det var da rigtig tæt på. Victor. Og satan. Det er sgu lidt regn. Vi slår os jo ihjel. Det er jo ikke godt, vel? Fuck. Det var ikke godt. Nej, hvad gør vi? Hvor skal derind? To Helgen Keep. Kom nu. Skal igennem. Jeg må ikke dø. Og drenge, jeg glemte at sige til jer, nu mens vi venter. Så hvis I nu ved, hvordan jeg får mig til at lave skærmdelen på min fjernsyn fra min Playstation, så vil jeg gerne sige det, for jeg gider ikke købe en HD PVR. For den er lidt dyr. Ja, og hvis I kan høre nogen, der er lidt dumme i baggrunden, så er det bare fordi, jeg har nogen at snakke med på en kanal, der hedder Skype.
Nej, og jeg er ikke god venner, og hvis I hører ham der, han hakker helt vildt. Så fordi han hedder Markus. Han tror jeg er gode venner med ham. Prøv at høre. Hold nu kæft, Markus. Nå. Tager lige og tager vi lige det der på. Det der. Og det der. Sådan. Get that armor on. Get that axe a few swings. I'm going to see if I can find some. This one's long. Let's see about that gate. Hvad kan du for nogle tricks? Damn. No way to open this from outside. Come on, the appearance. It's the escaped prisoners. Maybe one of the superiors has a key. Let's see. Here we are. Found the key. Let's see if it opens that door. Ja, kom så. Lad os åbne næste dør. Sæt med, siger jeg skal lige min disk. Come on, let's get out of here before the guard brings the whole tower down on our heads. Da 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 do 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 do. Og hvor sat det også. Det var den nok uheldigt. Door close. Nå. Potions? Ja, det er også godt. Vi skal tage det hele. Hvor er vi skal? Let's get moving. Der. Åbne dør. Det er godt.